sammen, og velkommen til den her video. Ja. I dag har jeg 2 gæster med til at lave Sprite Challenge med hindbær. Det er så ikke Sprite Challenge. Ja. Det er bare hindbær challenge. Nogen for Harbo. Ja, og I skal ikke tage, at jeg har drukket af min. Det kommer jeg lige til. Jeg har 2 gæster med i dag. Vi ved godt, det ikke er Sprite. Det altså... Ja, we know. Ja. Nå, ja. Og jeg har 2 gæster med i dag. Ja, Augusta. Og Victoria. Ja, så vi vil bare begynde og se, hvem der kan vinde. Og Victoria har sådan en blå læber, fordi... Ja, det var... Det kan I kigge på hendes shorts. Og det handler om, at man ikke må bøvse. Og man skal prøve at drikke så meget på en gang. Så den første, der har bøvset, har tabt. Okay, vi skal lige have den åbnet. Den er her. Okay. Og det er ikke reklame. Det er virkelig ikke reklame, så ja. Nå, vil du åbne min? Ja. Det går rigtig lort for os nu. Ej, jeg ikke... Nej. Prøv lige med min juice. Ej. Aldrig brug tænderne. Siger du, så skulle du lige så gøre. Ikke brug tænderne derhjemme. For helvede. Ikke prøv det her derhjemme. Eller jo, I må godt prøve det, men ikke åbne det med tænderne. Ej, så kan man knække sine tænder. Det har min mor faktisk prøvet. Hvor hun det var jo så godt. Hun også har prøvet, hvor hendes tænder rykker som foran, fordi hun gør det hele tiden. Men det var helt okay, så. Okay, vi stopper den lige og få den ud. 2 timer senere. Ja, det tog lige noget tid. Okay, du kan lige forklare, hvad det handler om. Okay, så det handler om, at vi har en sodavand, som normalt plejer at være Sprite og en banan. Men jeg kan ikke lide bananer, og vi har ikke købt nogle bananer, så... Der var ikke Sprite. Vi ved ikke, om vi kan tillade os at kalde det for Sprite Challenge. Hvis jeg har på hindbærbrus challenge. Men det er fordi vores lokale det kan jo også blive en trend. Vores lokale 365 har ikke Sprite. Ja, så det kunne vi desværre ikke. Vi smager bare lige hurtigt hjem, jeg lige smager. Jeg smager ikke noget af det, fordi jeg har allerede drukket. Det gjorde jeg for langt. Jeg har allerede ved at bøvse. Ja. Og guys, hvis I ikke er sådan til sådan hvor man bøvser og sådan noget, så klik væk og se en anden video. Ja. Vi kunne måske også... Vi lægger nogle flere op i dag. Ja. Men lad os bare begynde, og det handler om ikke bøvs. Og den der bøvser har så. Men så er det Sjælle, I skal væk. Ja, dem der ikke kan lide at se sådan. Hvis I ikke er til bræklyde og alt sådan noget. Bøvselyde. Ja. Så ikke væk. Og spyt og sådan noget. Og det er derfor, vi også har... Så skal vi i hvert fald ikke se den her video. Okay, så 3, 2, 1. Jeg kan ikke drikke sodavand hurtigt. Kan jeg virkelig ikke. Der er virkelig meget brug til det her. Virkelig meget. Ja, der er virkelig. Det kommer til at være 6 minutter, os der sidder og bøvser. Ej, der er virkelig meget. Altså, og jeg har allerede drukket af den. Og jeg kan næsten ikke holde det ud, fordi der er så meget brug. Og husk, ikke gør det herhjemme, hvis I synes her. Man må ikke bøvse. Okay, vi kan godt, piger. Vi kan godt. Og husk, det er heller ikke så godt for en at drikke sodavand hurtigt. Nej, det er det ikke. Jeg kan ikke rykke så meget. Se, du har lavet tabt. Du skal drikke det. Du skal stadig drikke det her. Det går op i næsen. Du skal stadig drikke det. Okay. Nej. Stopper du? Og det gør noget ondt. Vi prøver lige igen. Jeg bare lige stopper ikke mere. Mit hjerte. Ikke gør det herhjemme, hvis I ikke kan til sådan noget. Ja. Oh my god. Jeg kan ikke lide, at der er så meget brus. De er fucking dårlige til det her. Jeg er fucking god. Du skal ikke sige noget, du har lavet bøvset. Ikke min skyld. Ej. Nu slår jeg blå læber. Du har sådan fået lille læber. Og hvis I gerne vil se flere videoer af os, der drikker sodavand, så bare det vil sige 20 likes, og så laver vi en med en anden sodavand. Men vi kunne måske også, vi kunne lave en Q&A. Ja, vi laver en Q&A. Så please skriv en masse spørgsmål. Ja. Og så laver vi nogle, imens vi drikker sort. Eller imens vi bare, filmer. Okay. Jeg har lov ved at brække mig, og jeg har ikke rigtig drukket halvdelen. Okay, vi har en lille tissepause.
Men lige, okay. Stop lige. Okay, vi er i gang. Tissepause færdig. Ja. Ej, shit. Ej. Okay. Visketøjsrulle. Nej. Den der viske. Og så den der, som jeg spurgte til at så op. Forkert ting. Så hent en saks, og så kan vi klippe det ud i normale stykker. Ej, okay. Ej. Okay, vi gør lige hurtigt noget, så vi ikke spiller på. Ja, jeg er altså nødt til at sidde hernede. Vi lige stoppet den der, fordi der kom sodavand ud over det hele. Så Jeg vi skal lige på skærmen. Og jeg har det med at virkelig noget bøvs her. Og jeg har lidt ondt i maven nu. Vi har bøvset ret meget, nu hvor vi ikke lige filmet, men nu går vi i gang igen. Så Vik, du skal tage det sammen. Okay, Og guys, jeg brækkede mig lige før. Ja. Og det var sådan nogle rødt. Ja, det var virkelig klart. Ej, sådan lidt af, fordi vi også lige lavet en video før. Ja. Okay, nu tænker jeg, at vi går i gang, og der skal man virkelig, okay? Okay. Nej. Okay. Okay, lad os begynde til min. Ja. Du skal ikke. 3, 2, 1. Okay. Ej, det er ikke sådan, jeg har gjort det. Oh my god. Jeg vidste virkelig, at de ville spytte på hinanden. Jeg smutter nu. Jeg har noget i munden, så jeg... Lav lige et til lager. Jeg tror, vi skal lave flere Jeg skal nok lager. gøre det. Ej, det sidste ikke. Jeg har virkelig mange lager. Okay. Vi tænkte på, at vi kunne lave en Q&A. Det har vi så. Ja, men de skal bare lige stille nogle spørgsmål. Og hvis der ikke kommer så mange, så får vi vores venner til at stille nogle spørgsmål. Vi har ikke nogen. Ej, vi har mega Ej, vi har faktisk ret mange. Okay, men vi kan bare gøre det imens. Jeg har rigtig mange lager. Men, guys, der kommer også eller en video, I nat eller sådan noget. hvor vi laver sådan noget, hvor vi har noget i munden, og så fortæller vi en Det joke lyder til mærkeligt. hinanden, hvor vi har vand i munden. Eller sådan noget. Ja, Rigtig mange lager. og så du fortæller vi jokes, og så er der en straf til taberen. Altså, det er virkelig dårligt til at lave lager. Altså, det går sådan... Og guys, de drikker lige, fordi... Jeg er ret meget tilbage. Jeg er virkelig dårlig til at drikke meget brus. Jeg er ikke. Same. Jeg er bare god til Jeg er alt. faktisk ret stolt af mig. Jeg er god til alt. Jeg skal lige lukke præssen. Og husk nu, hvis I starter sjæle, så skriv. I skulle have holdt ud på. Ja. Men se vores næste video. Ja. Jeg kan ikke lige flytte min sodavand. Jeg skal lige lægge det her. Der er rigtig mange lager. Og hvor sådan, nej, hvad laver du? Hvad? Okay. Ej. Nej, det er okay. Bare lav flere lager. Jeg har brugt alt for lang tid på det her.
Og du bruger sådan 2 minutter på det. Okay. Lærer. Pas på. I må undskylde for, at den er lidt kedelig, den her video. Men det er fordi, vi prøver det bedste. Vi er nye. Ja. Det er min, men Ja, det er det er hendes. hendes. Vi er bare gæster. Og Vi måske meget er med glade de for- fleste videoer. Vi er glade for, at vores veninde har fået en YouTube-kanal. Ja. Jeg Okay. håber virkelig, at I subscribe og Det lyder vildt mærkeligt. Nej. Subscribe. Jeg kan ikke sige det med brøl. nej, abonner. Ja, eller, I skal ikke tage, altså, Hvis jeg snakker sådan normalt, så er fordi jeg er brøl. hun er Ganebøjle, så det er så normalt at snakke sådan der med Ganebøjle. Okay. Okay. Ja, vi begynder igen. Jeg var lidt bange. Okay, nu skal vi prøve slet ikke at bøves. Lige meget hvad, om det gør ondt, så skal vi ikke bøves. Ja, okay, guys. Jeg bunder. I kan se, der er sådan hertil, og jeg bunder fucking alt. Ej. 3, Det kunne jeg ikke. 2, Ej, wow. Jeg har virkelig ikke så meget tilbage. Jeg er virkelig meget tilbage. Okay. Det var det halvt, der er så meget brus. Jeg føler, de er hajabord. Harbo. Er virkelig meget brus i. Ja, Er du færdig? Du må godt bøves nu. jeg er færdig. Jeg kan mærke det. Det er altid, jeg har det altid med, at efter noget tid, så bøvser jeg. Sådan. Jeg ved ikke hvorfor. Ej, det er godt. Vi kun er virkelig en, der bøvser, så det skal I ikke tage jer af. Ej! Ej, Nej. Du kan mærke. Fuck, mit spyt er rødt. Jeg har det dårligt. Nu må du ikke brække det igen. Ej, Jeg har det dårligt. undskyld, fordi vi ikke siger så meget i den her video. Jeg har stadig sygt meget tilbage. Ja. Du mangler stadig noget. Du skal drikke den her. Vi har købt den. 4 kroner. Jeg har købt den. Ja. Mæv. Emma, nu kan man ikke se mig. Hvad fanden? Nej. Okay. Emma, du kan lige sige, at det er Hvad ikke skal jeg reklame. sige? Det er ikke reklame. Ikke reklame for hajabord. Harbo. Okay. Okay, I kan lige se. Ej. Det er lidt svært at filme, fordi vi har en iPad, vi filmer på. Hårdt. Ja. Vi Du filmer. skal sætte den op ad den. Nej, du Ja, I know. Vi har lidt setup, som ikke er så godt. Setup. Og jeg har det dårligt. Ja. Jeg tænker lige, vi stopper den her og ser, hvad der sker senere. Jeg har det faktisk ikke så dårligt, men... Okay, så video 2 så en drejning, så vi skal være lidt stedet, fordi Ja. Victoria, hun har det ikke super godt lige nu. Ja, der er gået nogle par timer, eller der er gået halvanden timer. Nej, halvanden time, undskyld. Så vi, ja. Hun slapper af, fordi at hun Hun har fik det dårligt. ret dårligt. Vi ikke? Er du vågen? Vi har lige lade hende sove lidt. Jeg vil lige mærke hendes pande. Så fordi hun er ikke så vant til at drikke så meget. Og fordi hun har også fået ret meget vand.
Ja. Sidste video. Ja. Hun er godt nok varm. Prøv at mærke hende. Prøv at mærke hende. Men vi har bare lige ladet hende lidt. Altså, det er ikke fordi, hun er syg eller sådan noget. Nej, hun har det bare rigtig dårligt. Ja. Hun drukker virkelig meget ølbånd med vand. Med vand, altså der er ikke noget øl. Jeg prøver lige at sådan eller hoppe, og så jeg kan bare mærke det der solvand, hvor. Ja. Jeg tror ikke, det har noget at gøre med sodavand. Altså Jeg tror faktisk, fordi du kan vand til at drikke så meget på en dag. Ja, det kan jeg altså godt forstå. Ja, vi vender tilbage. Vi vender tilbage om en Vi opdaterer om en time, men der er altså kun gået en halv time, og så var hun ude og brække vand ud. sådan virkelig meget vand. Og vi er alene hjemme, så ja. Og klokken er lige nu Vi begynder at filme 22:37. sådan 9 eller sådan noget. Ja, og hvad hedder det nu? Vi sagde, at vi ville opdatere klokken 22, så for en halv time siden cirka. Hun var ude og brække vand op. Det lyder lidt mærkeligt, men Ja. det er rigtigt. Ja, Så hun sidder bare lige med en spand lige nu, hvis der sker noget. altså hvis nu der sker noget. Der er ikke noget i lige nu, fordi Ja. det er lige nu, det sker. Men hun har det virkelig dårligt. Ej, det er faktisk virkelig synd. Men hvad hedder det nu? Det sker lidt på. Det er sådan en anden gang, hun har været ude på. Ja, men hun har fået det bedre, siden hun har altså været ude. Jeg tror bare, hun skal slappe lidt af. Ja. Og så Hun kan har det fået ret meget vand. ja, når hun bliver sådan god igen senere i aften, det tror jeg. Altså, vi ved det ikke. Men hvis hun gør, så kan vi jo lave en Q&A. Ja. Det Ja. kommer måske. Ja, kom nu. Eller det der. Joke. Ja, det der hvor vi har derinde. Jeg tror ikke. Hun kan, Eller sådan altså, noget. hun kan næsten ikke tænke det. Det lyder måske. Hun har også Ej. fået nattøj på. Men hun, hvad hedder det nu? Altså, hun, ja. Så vi tænker, at vi opdaterer, hvis der sker noget. Ja. Okay. Vi, ja, hun behøver ret meget. Ja, vi opdaterer, hvis der sker noget. Ja. En time senere eller sådan noget, tror jeg. Ja, Jeg ved ikke. vi ved ikke helt, hvad klokken er. Fordi vi har lidt meget bare ligget lidt og set tv. Ja, Fordi hun har det ret dårligt. ja, ja. Men altså, Hun har fået det lidt bedre. ja. Hun er ikke så varm mere, som hun var. Ja, hun var virkelig varm faktisk. Ja. Men Men vi har også skiftet spanden et par gange, fordi at der har været ret meget vand i. Men nu er der ikke så meget vand i mere. Ja. Fordi hun har jo brækket sig, så der har været vand i. ja. Men altså, Ej. Vil I ikke please like og subscribe. ja, Så vil det please. bare være betyder så Jeg er meget. virkelig glad. Ja. Ja. Altså, det er seriøst bare, fordi de her to, de har faktisk snart fødselsdag. Ja. Og Det det har vil være vi. den bedste Jeg fødselsdag om en måned. Og det vil være den bedste fødselsdagsgave for dem og for mig. Ja, Men stadigvæk. Hun har fødselsdag om sådan 5 måneder. ja. Jeg har fødselsdag om en måned. Faktisk præcis en måned. Præcis en Og jeg har måned. fødselsdag en måned. Og en dag. Ja, det er nemlig den 17. maj, og jeg har fødselsdag den 17. juni. Og jeg har fødselsdag den 18. juni. Ja, og det glæder vi os meget til. Virkelig meget. Så det kunne være en mega god fødselsdagsgave til Emma, især. Er Fordi det er jo hendes kanal. Er det en... Er det den 17. maj i dag? Ja. Har du lige glemt det? Ja. Det var sådan den 23. Det var lidt meget. Men vi vil egentlig bare sige... Vi ses. Og måske en ny video, hvis hun får det bedre. Ja. Bare fordi vi kommer nok til at optage ret meget af aftenen, tror jeg. Jeg tror ikke, der sker meget mere, end at hun skal blive rask igen. Og så tror måske jeg, det er filmer bare- vi en video eller to. Ja, det kan Kommer være, an vi på, filmer. hvordan hun har det. Ja. Ellers filmer vi to bare en. Men så vi ses. Vi laver en ny Tak video, fordi- hvis der er en... Ja. Please subscribe og like for Emmas skyld, fordi Ja. hun er fødselsdag snart. Det har du også. Ja. Det kan også betyde noget for dig. Ja. Ja. Okay, så vi ses. Hej. Vi ses i næste video.